Vi snakker om, at de her børn, de trækker en hale af nederlag efter sig. Og det går jo ud over deres selvværd. Det er børn, som kommer i kontakt med psykiatrien. Det er børn, vi pludselig begynder at medicinere med alt muligt angstdæmpende, antipsykotika og alt muligt skidt. De får det i virkeligheden bare værre og værre, men de havde ikke behøvet at være der, hvis vi havde specialisering ude i skolerne.